hvert fald Niklas og Michael, der kommer bedst, men der kommer Keanu Roo helt ud på bane 4, og Tim hen på inderen. Og så er der altså Tim Sørensen i rød der i front, efterfulgt af Michael Jensen Jensen i gul, men han kommer altså rundt om nu, tror jeg. Michael kommer rundt om Tim. Nej, altså man kender Tim herude, han kæmper til det ternede flag og lidt mere, så lad os se, om han kan byde op til noget. Nej, og Keanu Roo, han ligger under airfensen. Det var faktisk et af de, der drages et lettelsens suk, både her og ude på stadion, kan man roligt sige. Mikkel, hvad gør det for en kører, der i sit første heat på dagen? Jeg kan sådan noget, Tim Sørensen, han er bedre med på start den her gang, og lægger sig direkte op i belægningen. Rød hjelmfarve, Tim Sørensen fra Region Varde i front. Skarp efterfulgt af Michael Jeffsen Jensen i gul. Ja, og så er Niklas Poulsen kører måske en lidt mere alternativ tredje linje i at køre lidt mere ind og ud og prøve at finde ud af. Men 3 point til Tim Sørensen i rød, 2 point til Michael Jeffsen Jensen i gul, og et enkelt til Niklas Poulsen i hvid hjelmfarve. Ja, jamen er klar. Det er altså rød og blå, der kommer bedst fra start. Og Michael Jeppesen Jensen i gul hjelmfarve, der prøver at køre helt ud i stakittet. Men der får Tim altså lukket af for ham. Kommer han forbi Nikolaj den røde? Det er tæt ræs det der. Altså Michael og Nikolaj side om side, men derfor Michael lige trukket det længste strå. Men det er Tim Sørensen i front igen. Han har altså fået fart i både start og ude på banen i dag. Hold da op. Ja, de kører tæt dernede alle fire. Michael skulle virkelig kæmpe hårdt for at komme forbi Nikolaj Heiselberg og Tim Sørensen, og Michael Jeppesen Jensen kæmper hårdt og indad om den der første plads, og jeg synes, at Jeppesen Jensen han presser hårdt på. Ja, det gør han, og nu må vi se, nu er det som om, at Tim han lige kører lidt ind, i stedet for at køre så langt ud, men nu kommer Michael altså forbi på inderen. Men hvad gør Tim nu? Kan han svare igen? Har han bare nok gået derud? Det tror jeg, han har! Oi! Det var tæt, det der. Oh. Super heat, det der. Ja, så blå og hvid der kører bedst ned fra start. Niklas Borsing i front, og Nikolaj Heisenberg i blå sætter jakken lidt med det samme. Se om han kan gøre noget for at drille Niklas Borsing fra Stangerup. Og selvom der er... Jeg synes, de ligger tæt. Nu vil jeg nemlig have prøvet lidt andre linje her, tror jeg. William Meyer, der er lidt sat i det her heat og ser det egentlig fra første parkette af. Men Niklas Borsing i front, skarpt fuldt af Nikolaj Heisenberg. Jeg synes ikke, afstanden er stor, Thomas. Nej, det er ligesom Heisenberg. Han lige er ved at finde lidt fart. Og må se, om han formår at komme tættere på. Han sætter i hvert fald sit sidste forsøg og angreb ind her. Og det lykkes! Ja! Fremragende kører, lad os Nikolaj. Og vi kan håbe, at selvom der nok er flest hjemmepublikummer herude i dag, så kan vi da kun håbe, at... Så ligesom have forårsaget det her nede med styret, kan man sige. Så det er et hårdt game.